sidder du alene foran tv og ser fodbold. Næsten 3 mod 2 nu. I hvert fald 2 mod 2 i forreste linje. Lukjanić tager selv på mål, og Fjordbjørn er målscorer for Randers FC. Med et Randers FC sæsonkortabonnement kan du komme på stadion for bare 79 kroner om måneden. Det vil sige ca. 2,5 kroner om dagen. Du får egen sæsonkort indgang. Du kan deltage i halvårlige sæsonkortarrangementer. Er du forhindret i at møde op, kan du give din billet videre til familie eller venner. Og du kan tage en ven med til kamp ved indmeldelse. Så du nemt og billigt kan gå fra ham her, til at være en del af dem her. Kom og vær med til at skabe god stemning og kom i godt humør. Vi ses på stadion.